Middagen er fastelavn, vi vil have boller ned i maven. Mathilde, så er det sat med fastelavn nu. Vi skal være klædt ud, og jeg er kaptajn Klo. Men hvorfor skal jeg være smisk? Jamen, det er jo fordi, jeg var her først. Jeg er nummer 1, og så er du nummer 2. Det ved du også udmærket godt. Du har ikke engang en klo. Ah, nej, men jeg har piskeris. Og det er fordi, vi skal til at synge en sang om at lave fastelavnsboller nu, fordi det er det, man gør, når det er fastelavn. Du ved godt, jeg ikke kan bage. Åh, jo, prøv nu at høre, det er skide nemt. Jeg har en opskrift lige her. Du kan sgu ikke synge en hel opskrift. Åh, det kan jeg tro, jeg kan. Prøv at høre. Så er det sgu bolletid, her kommer det nu bid for bid. Mælk og gær og æg og smør og sukker, salt og mel. Put din mælk op i en gryde, tilsæt mel og lad det syde. To små æg og husk at dele, ældre lad den hæve. Mit navn er fastelavn, vi vil have boller ned i maven. Der kan de gøre gavn, og så er vi i havn. Det er det, jeg siger, Mathilde. Man kan sagtens synge en opskrift. Jamen, du er ikke en pirat uden sabel, jo. Nej, nej, jeg har både kniv. Så er vi i havn. Mit navn er fastelavn, vi vil have boller ned i maven. Der kan de gøre gavn, og så er vi i havn. Okay, men Anders, er det ikke noget med, at der også skal flødeskum i og mandler og syltetøj? Nej, nej, jeg er så sindssygt, mand. Det er ikke en rigtig fastelavnsbolle. Der skal kun vaniljecreme i. Prøv nu at høre her. Vaniljestangen til din creme. Brug kun korn, ikke hele gren. 20 gram sukker, æg og mælk, stivelse eller mel. Tag din dej og rul den ud. Fyld dem op i et ordentligt skud. Fold dem som en lille klud. Luk og lad dem hæve. Mit navn er fastelavn. Vi vil have boller ned i maven. Der kan de gøre gavn, og så er vi i havn. Gider du godt at svare på, om det skal være majs eller hvedemel? Det er pisse ligegyldigt, Mathilde. Bare det hvide. Begge dele er jo hvidt. Ja, nemlig. Så er vi i havn. Mit navn er fastelavn. Vi vil have boller ned i maven. Der kan de gøre gavn, og så er vi i havn. Mit navn er fastelavn. Vi vil have boller ned i maven. Der kan de gøre gavn, og så er vi i havn. Det er det, jeg siger, Mathilde. Det er sindssygt nemt at bage fastelavnsboller, jo. Det er også sjovt, faktisk. Så er vi i havn. Men Anders? Ja? Kig lige på opskriften igen. Ja, ja. Der er serveret nu. Så er vi i havn. Men har du ikke glemt glasur? Fuck! Mit navn er fastelavn. Vi vil have boller ned i maven. Der kan de gøre gavn, og så er vi i havn.